Hvad er der i vejen med dig? Jeg har haft noget ondt i maven. Inden udgangen af 2011 vil alle læger i hele sundhedssektoren have adgang til patientens ordinationer via det fælles medicinkort FMK. Og det er uanset hvem, der har ordineret medicinen. Fordelen ved FMK er, at lægen ved et enkelt opslag i sit eget system kan se patientens aktuelle medicinering. Det giver et bedre beslutningsgrundlag og reducerer risikoen for medicineringsfejl. Kan du huske, hvad du får af medicin? Jeg får et eller andet med noget blodtrykssænkende. Her på skærmen kan jeg se, hvad du plejer at få af medicin. Vi får et fuldt overblik over patientens medicinering, når vi får patienter indlagt eller ser dem i vores ambulatorium. Og der står, at du får noget, der hedder Corodil til dit blodtryk. Jamen, det er rigtigt. Ved indlæggelse, der henter vi kortet. Det sker fuldstændig automatisk, når vi åbner EPM og afgiver vores digitale signatur. Den digitale signatur skal indtastes 1 gang om dagen og holder i 8 timer. Ved indlæggelsen kan du se alle ordinationerne i FMK. Du skal overføre de relevante ordinationer fra FMK i venstre skærmbillede til EPM i højre side af skærmen. Når vi udskriver patienterne, så går vi den anden vej rundt. Vi fører medicinen fra EPM over på FMK, og derved er der adgang for alle andre læger til at se, hvad patienten får af medicin. Goddag, Robert. Goddag. Jeg har faktisk tænkt mig, at du skulle hjem i dag. Selve systemet er ikke særlig svært at bruge, men det kræver jo, at man opdateres, ellers så har man ikke fordelen. Hvad kan jeg gøre for dig i dag? Jamen, jeg var jo på hospitalet, og der er nogle ting, jeg ikke helt har styr på. Mange gange så har jeg på ingen måde overblik over, hvad patienten får af medicin, hvilket gør, at jeg bliver nødt til at ringe til hospitalsafdelingen eller til speciallægen. Jeg fik jo de der Nexium, kan jeg huske, de hedder. Ja. Men det blev skiftet over til noget andet, som han sagde var meget bedre. Vi skal alle sammen til at vende os til at lave en medicinafstemning, når vi udskriver patienterne. Vi ved i dag, at for hospitalslægerne så er det rigtig svært at nå at få lavet de opdateringer, når patienten går hjem. Og det er meget vigtigt, at man fremadrettet får gjort det, fordi det er der, hvor den praktiserende læge har en mulighed for at få nogle unikke oplysninger om patienten. Jeg ved ikke, om det var det samme. De har udskrevet dig med Nexium 20 mg gange 1. Når man går ind på FMK, så kan man præcis se, hvor fra der er ordineret noget medicin, og hvornår der er ordineret noget medicin. Så på den måde så mindsker man risikoen for, at der bliver brug for meget medicin, og man mindsker risikoen for, at patienten får dobbelt af noget medicin, som måske har 2 forskellige navne, men som patienten ikke er bevidst om er det samme. Hvis du har brug for hjælp til FMK eller har forslag til forbedringer, kan du kontakte FMK-ambassadøren i din afdeling. Farvel igen. Farvel. Ha' en god dag. I løbet af 2012 vil også sygeplejersker og andre, der bruger EPM, få adgang til FMK.